Skuespilleren Lars Mikkelsen spiller Holberg, så vi storgriner og gribes samtidig. Han agerer politiker i fjernsynets Forbrydelsen, så vi fascineres af ham. Og så kan han spille Shakespeare, så vi gyser af fryd. Det sidste gør han lige nu på Husets Teater i København. En genopsætning af Flammens Muse, hvor han ikke alene blev rost til skyerne. Han er også Rømert nomineret for det, og det samme er forestillingen. Lars Mikkelsen, hvad er det, du og Thomas Magnussen og musikeren Claus Risager gør ved Shakespeare? Egentlig lader vi ham være, kan man sige. Ja. Vi lader ham være det, han er. Det var meget vores udgangspunkt, at vi ville... Vi sad uden fiskebåd, mig og Thomas, og var fiske, og så begyndte han at sidde og blære sig med noget Shakespeare på engelsk. Og så kunne jeg ikke rigtig stå tilbage for det, og så begyndte jeg på dansk. Og så kom der sådan et ekko ud af det, det var to be or not to be. Og det ekko, synes vi, det kan der et eller andet, det her. Der er et eller andet i det her. Man snakker meget om, sådan teater teoretisk om, hvad der er tabt og hvad der er vundet ved engelsk oversættes til dansk. Og så tænkte jeg, men hvad nu hvis vi bare gør det? Så kan man lade være med at snakke om det, så skal man se det, så skal man mærke det. Og der begyndte så kontaktede vi Claus Risager, om han ville være med på det og skrive til nogle af sonetterne, skrive nogle melodier, og så snakkede vi med Barry McKenna, som er en englænder, der har boet her mange år og har dybt kendskab til Shakespeare. Og så begyndte der at diktere sig forskellige ting, vi havde lyst til. Vi havde ikke lyst til, at der skulle være kostymer. Vi havde lyst til, at mænd skulle spille kvinder, som de har gjort på den tid. Vi havde lyst til at tage ordene meget alvorligt på den måde, at vi ikke tilfører forestillingen andre ord end dem, der er i Shakespeares univers. Men til gengæld havde vi en forestilling om, at vi kunne tage ned fra alle hylder og gøre lige præcis, hvad vi havde lyst til, for at beskrive en forfatter, som vi har en kæmpe veneration og kæmpe kærlighed til. Så på mange måder kan man sige, at det vi egentlig ville undersøge, var noget oprindeligt. Noget med en kontakt til publikum, som vi har en fornemmelse af har været stærk i den tid. Fordi scenen har været opbygget, som den har, hvor groundlings har stået helt op til scenekanten. Og at dem, der så har kunnet betale lidt flere penge, har fået nogle bedre pladser. Ikke? Men at meget af hans dramatik har været henvendt. Har været nødt til at henvende sig til dem, som alligevel var den største skare. Og hvad ligger der vundet i den henvendelse? Hvad ligger der vundet i, at det er dansk? En dansk oversættelse? Fordi det, der jo er med en dansk oversættelse, er, at vi for hver generation kan føre den op i tiden. Hvor englænderne står i deres egen tid med Shakespeare. Han må ikke føres op. Det vil sige, det han er oprindeligt, det er også det, han bliver spillet som. Og der har de et problem. Til gengæld har vi et problem med, at noget musikken går tabt, som ligger i det oprindelige forlæg. Ikke? Og så lavede I en forestilling, der både var dansk og engelsk? Simpelthen. Både på dansk og engelsk. Og det var også noget med... noget af det, vi også ville slå på, det er det, som Shakespeare selv siger i sin prolog til Henrik den 5. Kom nu med. Vær med. Vi kan ikke gøre det uden jer. Og det er det, der er for mig at se, er teaterets væsen. Vi kan ikke have 50.000 gnomer hen over scenen. Altså, vi er nødt til at spille på, folks fantasi arbejder med. Og det er også konventionen i teateret. Teaterets konvention er, at dem, der sidder dernede, ikke betragter noget, som er en fuld forførelse, men er et tilbud om en forførelse. Hvor at man i samme rum går ind om at skabe den illusion, som skal skabes. Du skal ville lege med, ellers så dur det ikke. Det er simpelthen det, der skal til. Og der han næsten i mange af sine stykker, starter han på den måde og siger, kom nu, vær med, ellers kan vi ikke gøre det. Og i den forstand kan man sige, at det har været sådan noget, der gennemsyrede det. Netop ved at sige, jamen hvis det er engelsk-dansk, det den problematik, der ligger i overhovedet, at kunne høre begge sprog på én gang. Det gør enten, at man som publikum må sige, jeg står af, eller siger, jeg går med. Altså, at man lægger nogle forhindringer ind i forhold til. Altså, for eksempel, at jeg spiller Julie med fuldskæg på en stige uden balkon og så videre. Det gør også, at man... Det kan man jo ikke tro på. Jeg er jo ikke 14 år, altså. Jeg er en voksen mand på 43, der står på en stige. Men det gør, at man... Det betyder, at man som publikum enten tager stilling til det og siger, det kan jeg overhovedet ikke tro på det her.
og så lader man det være, eller man går med det. Og når man går med det, så får man en endnu større oplevelse, fordi man går med på illusionen. Man sidder ikke og foregøjler sig, at det her er virkelighed. Det her er jo et spillet univers.